På min rejse rundt i verden har jeg besøgt en masse fantastiske markeder med mad. På min jagt rundt efter de mange krydderier og krydderurter har jeg ikke kunnet undgå at lægge mærke til alle de forskellige dyr, der bliver spist i de forskellige lande. Jeg har set levende fisk i en båd i Thailand helt uden vand. Jeg har mødt hellige køer gå glade rundt i de indiske gader. Jeg har smagt, hvordan insekter er en del af den mexicanske kost. Og jeg har gået igennem et kødmarked på Zanzibar, hvor man rigtig kunne se de lokale slagter skære kødet ud. De mange forskellige oplevelser har fået mig til at tænke over, hvad det er, vi spiser, og hvorfor vi gør det.